sige til mennesker, at de skal gøre på en bestemt måde, og de så gør det, så har man selvfølgelig magt. Men det er igen det. Det er ikke Guds magt. Det er ikke kristendommens magt. Det er en bestemt form for religionsudøvelsesmagt. Og der skal vi passe på, at vi ikke får blandet de to ting sammen. Ja. Så Ja, altså, hvad mener du så, når vi sådan snakker om terrorangreb? Nu ved vi godt, det er en anden religion, Ja. men det har vel også noget med religion at gøre. Ja. Det er jo respektløst i al menighed at sige, at det ikke har noget med religion at gøre, fordi hvis de selv siger, at de er drevet af religion, så må vi tage dem på ordet og sige, så er det nok sådan. Men der er, altså, det er jo om muligt endnu større misbrug af religiøs magt. Det har jo ikke noget med Guds tro at gøre. Det har noget at gøre med en bestemt måde, mennesker synes, man skal opføre sig på. Alle har aldrig sagt, at man skal bombe uskyldige mennesker i Frankrig og Danmark. Det tror jeg ikke, der kan findes mange historier om i Koranen. Så det er noget, mennesker tolker ind og siger, at det er en særlig måde, man skal opføre sig på. Og det skal vi lade være med, ligesom vi i øvrigt også i Danmark skal lade være med at bilde os selv ind, at vi kan bestemme, hvordan andre mennesker skal opføre sig, fordi de er kristne. ja. Vi ser sådan gennem linjen, tror jeg, eller sådan. Men hvis I nu kunne jeg måske prøve at tage nogle af mine ord i mig igen, fordi kristendommen har jo nogen magt alligevel. Den har det bare på en indirekte måde. Ja. Og det har den, fordi de love, vi har her i landet, er jo langt inde på kristendommen, langt hen ad vejen. At man ikke må stjæle fra hinanden. Ja, det er tit. De 10 bud ligger jo inde i straffeloven, må ikke slå ihjel. I dag må man gerne gå i seng med sin næstes hustru, uden at politiet kommer. Det kan godt være, at næsten ikke bliver så glad, men det er ikke ulovligt. Så nogle af de ting, som der er tilbage fra den allertidligste kristendom, er stadigvæk i lov i dag. Det må vi sige. På den måde har kristendommen magt. Ja. Men der er ikke nogen politibetjent, der siger, i Guds navn, nu bliver du taget for at stjæle. Nej. Ja. Jeg siger, det er lovens navn, og det er noget andet. Tro er jo også et valg. Ja, det er jo det bliver. Når Gud ikke vil have magt, så må du selv vælge. Fordi hvis han sagde, nu står jeg heroppe på taget af min nabos hus og sapper dig, så du bliver sort blå, hvis ikke du gør, som jeg siger, så er det ikke længere kærlighed, og der er ikke længere tale om valg. Og så er vi ikke længere frie mennesker. Og det er, tror jeg, hvad Gud har ønsket for os, at vi skal være frie mennesker, der tror på Ja. af vores egen frihed. Det er jo også religion. Det har man jo ikke for i gamle dage. Nej, man må tro lige nøjagtigt, hvad man vil, det kommer med det. Vi har ikke religionslighed. Nej. Det skal man jo også passe på, at man ikke at blande sammen. Mm. Det er stadigvæk kristendom, der har en særstilling i kongeriget Ja. Danmark. Fordi det står der i grundloven, at den har. Ja. Men det forhindrer ikke, at alle må tro og gøre, at man kan blive anerkendt som trossamfund og få lov til at have sin egen kirke for stort set hvad som helst. Yes. Altså solsort herude, der sidder lige og breder vingerne ud i regnen og bliver vasket den gang. Tak. Ja, velbekomme her. Mange tak. Det var I ikke længe om.